For både Hobro og Sønderjyske, der ligger side om side midt i tabellen, har de mulighed for at tage en tidlig tur op i top 6 midlertidigt her denne tidlige søndag middagstund. Sønderjyske i lyseblåt sætter tingene i svingninger. Ramajan. Det er ikke til ham i første omgang. Han forsøger med venstre. Det er en ganske kompetent afslutning fra Edgar Babajan. Det er godt forlænget videre. Det går i kassen. Ja. Selvmål af Mathias Aarup i sidste ende. Sønderjyske er i front på tærsklen til pausen. På et hjørnespark, hvor lyset for en kort stund går ud for Hobro, der nu er gået fra at slå FC København til at være bagud mod Sønderjyske. Jonsson kommer foran her. For timet det godt. Springer højt. Og tilfældigt rammer Nord, men den er jo... Jeg kan næsten ikke undgå at gå ind alligevel. Godt spillet af Martin Lider og Rilvan Hassan ind mod Rojas. Tre mand løber afsted mod bolden, og med Hobro-briller var det noget heldigt, at den sidste ende lander hos Bøge. Lider. Han får plads. Lider! Svinger rask ud i en stor redning. En vigtig redning for Hobro. Kirkevold fremragende målpål, der viser præcision med et pletskud lidt mere end 10 minutter før tid. Hobro er på pointkurs igen mod Sønderjyske. Enorm fart. Og den er helt ind og vende ind om, jeg skal sige, den inderste spiller i muren næsten, før den drejer hele vejen ud. Det er Egert Jonsson skub i ryggen på Peter Bo Christiansen, men der bliver rystet. Jo, der er straffespark. Og det er nu slug for besked fra sin assistent. Straffespark til Sønderjyske i tillægstiden. Og scoret på 3 ud af 4 straffe i sin karriere. Og den her bliver pillet af Jesper Rask. Han redder 3 straffe i træk mod OB, mod Randers og mod Vejle i den seneste sæson, inden han blev passeret mod FC Nordsjælland.